Der er masser på spil i Sevilla, når Liverpool kommer på besøg. 2-2 spillede de i den omvendte kamp, og det er altså en gruppe, hvor Liverpool fører med 8 point. Sevilla har 7, og så Spartak med 5. Men Spartak møder Maribor, forventer, at russerne får 3 point. Og så er altså alt i spil om, og hvem der skal videre fra den her gruppe. Hvad siger vi til det? Ja, det eneste, jeg er helt sikker på, det er nærmest, at der kommer nogle scoringer, fordi holdene er jo sådan garanter for mål, især Sevilla på hjemmebane. Ja, det må man sige. Dem holder man ikke til 0 hjemme på Pizjuan. Eller hvordan man udtaler det. Kan vi lige få den spanske? Det tror jeg er rigtigt. Det er rigtigt. De har scoret i deres seneste 13 kamp her, og de har scoret i deres seneste 20 Champions League kamp på hjemmebane. Det er en solid statistik. Ja. Men og så skulle det være mærkeligt, om det så lige præcis er Liverpool, der præsterer at holde dem til 0. Men altså i 10 udkampe i den her sæson, har Liverpool kun holdt Maribor for scoring, og 5 af deres seneste 6 ude. Så scoringer af begge hold. Så jeg kigger den vej. Scoringer af begge hold. Ja, så er vi også tæt på, at mit spil går hjem. Fordi hvis begge hold scorer, så har vi scoret 2 gange. Ja. Og jeg spiller over 2,5 mål. Ja, som sagt, 2-2 i den omvendte. Der er masser af mål i de to holds kampe i Champions League sammenhæng. Også når vi piller Maribor-kampene væk. Så for ligesom at variere lidt over samme tema, så går jeg på over 2,5 mål i Sevilla.